Ja, goddag og velkommen til femte og sidste dag med Le Boys. Martin, han tjekker dæktryk. I sexede svin. Åh, så er vi klar. Nu har du da lige så kommet op. Ja, men der er også sådan en balle en her. Den er god. Se til dig, Anders. Kan du tage mere? Det er fint, ja. Jeg kan godt tåle mere spor. Der gik grill i det der, tror jeg. Ikke sådan kolort. Der gik grill i det kolort, der ligger der. Okay, det Og så champ. Så er du først ned i hullet. Lonely rider. Var den galt ned i hullet? Er den der lille, ja. Vi skulle op af. Ja. Så kørte jeg lidt langsomt på toppen, så hele toppen knækkede af. Hele toppen knækkede af? Ja, altså sådan en knold, du ved, så gled jeg ned. Ja. Og da jeg så kom op, så er jo... Så var vi væk. Jeg kunne godt finde hjem. Men ja. Du ved, hvis jeg var kørt for langt væk, så kunne jeg ikke... Jeg aner jo ikke, om I har kørt tilbage, eller hvad. Ja, han har ikke ringet. Så er det bare lige med, at du skal køre for. Det gør du. Okay. Oh, så kommer vi her, og her, og sådan, og sådan. Han må godt redde. Hey. Fuck. Sådan der. Og slalom. Hvor er det? Hvor er det med vanilje? Ikke forhold til, at der er gået. Jeg er allerede sådan halvtræt. Jeg tænker også på den der lækre sandwich, hvor vi skal have den. Det er sådan, det er den by, vi bor i. Det der. Ja. Vi bor bare lige lidt længere på vejen. Men det ser da hyggeligt ud. Hvad retning bor vi ud, tror jeg? Den var lidt dum. Vi skal have den alligevel her. Ja. Den er dum, kan du lige tage den?
du. Bare lige skub på dem lidt. Sådan gør man det. Hold kæft, men er du okay, Martin? Jeg ville da hellere flyve over. Jeg gjorde det bare på en anden måde. Sådan. Peter. Skub, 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 skub. Kom så, Martin. Ej. Fucking bøs. Således. Jeg synes, det var okay. Hvad siger du til det, Martin? Jamen, det er fantastisk. Er det sjov? Ja, jeg synes, det er dejligt. Rigtig dejligt. Godt for kondien. Ja. Ja, det er fedt. Det er konge. Så var den sgu da. Godt. De skal bare lige ligge hernede. Ja. Godt kørt, Peter. Ikke så meget, gæt. Der var lige to græne, man kunne sætte den på. Ja, det er ret fedt lige der. Ja, der er det. Yes! Så, Anders. Fik du blokeret, så er sådan et stykke træ ind i dem tandhjul. Thank you.
så farvel. Hvad laver han? Så fik vi åbnet den linje. Sådan. Den anden. Den var fed, den bakke der. Ja, det er sjov. Er det guld? Romania, eller hvad? Det er sådan, at jeg gerne kunne have det. Har den sat sig, eller hvad skete der? Den har sat sig i et gasser. Det er sandt. Det var fint. Helvede, Anders. Den fik lige, så havde den passet. Med vilje, den gled bare. Ja. Har du ikke nogen kobling? Nej. Den ligger der. Ej, jeg er rigtig, er den brækket. Jeg har ingen koblingsgræs. Jeg har en ekstra. Ja, det skal jeg rundt. Oplægge min. Men hvad skete der? Jeg skal sidde i den kasse hjemme. Ja, jeg skal bare væk herfra endnu. Jeg skal hjem og have mit Excel-ark åbent igen. Ja. Og alle de daglige ting. Det tændes jeg på. Vi skal have en kop kaffe. Det smager ja. Det så godt. Der er nok noget sådan en baghavspose med lidt af hvert i. Hold imod med, kan man. Der er en dernede. En otter.
Er det to otter? Ja. Det kan man sige uden at... Uden at sige for meget. Mm. Jamen, så er det i gang med lettermanden, som ikke er lettermand. Fælge om. Det er fordi, de bliver så fucking varme. I skal have, ja, men det er fordi, I skal have de der køler fra FM. Det er sådan, jeg bruger det her. Det er godt det her til dig. Det er godt det her til dig. Ja. Du var god til at køre den. Det ved jeg ikke, om jeg er. Du kom derop. Jeg prøvede i hvert fald to gange. Har du knækket en? Vi har da fået lidt fart og lidt teknisk i dag. Ja, det har jeg. Ikke alt for mange kaffepauser. Det der i hvert fald huskvaren, det der magura, eller hvad det hedder. Ja, nej, hvad er det her? Det ved jeg sgu ikke. Så du får sådan en kit, og så er det sådan lidt 50-50, om det passer. Så kan du bare selv finde ud af det. Ja, så må du bare bøvle med det. Au, for katten min finger. Jeg har øjne i nakken, Peter. Har du det? Ja. Hvad er det, du sidder og går for? Det er sneakers. Jeg gemte min. Nå. Rationering. Mm-hmm. Det er også den tid, du voksede op i. Skal du have et ordentligt koglingsgreve, eller hvad? Ja, det er det. Nå. Kommer du helt op? Ja da. Selvfølgelig. Det. Jo, jeg var op lige en enkelt gang. Ja, det sagde den her godt. Jeg, det er jo sådan lidt en fed røv på bagenden, men jeg kom op kørende. Hvorfor giver den ikke bare noget hane? Ja. Ølle og moffe og ølle. De får bare fået brudt. Ja. Efter år. Har han bare frarøvet dem hver en chance for at få en pokal. Han har bare tævet den ene med den anden i 10 år. Ja. Og så bare klemme det til, som om det var VM. Der er snyder du godt nok. Team Billy.